Man skal gøre sådan her. Vis jer lige. Prøv at se her, Julie. Du skal gøre sådan her. Du kører lige over hovedet, lige op. Og så ryger den langt ud. Jeg ved ikke, hvor fanden den derude enten. Okay, lige køre ind, så gør du det. Så får du lige. Så fanger lige en kæmpe en. Det er græs. Har du græs? Eller hug? Jeg har hug. Jeg er hvid. Her, Julie. Hvad skal jeg gøre? Jeg er ikke lige klar. Her, den tager du. Kør ind med svine. Husk at stramme linen. Stram op på stangspidsen, og så stram linen. Yes! Ja! Ja, så hold den lige. Ja, okay, jeg skal lige være klar. Bare tag den. Skal jeg? Ja, det er sat. Nej, selvfølgelig. Nej, godt. Ja, rolig. Ej, hvor er den stor. Ja, sådan. Hvorfor skal jeg røre ved det dyr der? Skal vi smide nu, eller skal... Okay. Så følger du med. Så følg med mig.